Jeg er virkelig stille. Kom nu, vi skal med mig en pepper. Begynd da at vise, hvordan man er. Vi hæver græs. En hånd, nej. Kom her, kom. Det går aldrig til nogen, der hører på den der. Det er jo Det var lige før jeg fik den i første hug. Der skal bare være det. Kom nu. Der skal ikke gå hul på den, Mikkel. Kom så. Ikke gå hul, der skal bare fæk nu. Oh my god, man. Fuck, man. Så Rasmus. Jeg ved, det er kun Rasmus, der gjorde sådan.